Nej! Hej, jeg hedder Dr. Kronberg. Jeg er rigtig ked af jeres tab. Thomas er blevet erklæret hjernedød, som I nok ved, og han kommer aldrig til at gå eller løbe eller noget som helst igen. Han kommer til at ligge i respirator resten af hans liv. Jeg ved godt, det er rigtig tidligt at spørge om det her, men jeg vil bede jer om at overveje at slukke for Thomas' respirator. Fordi vi har en ung mand, som ligger nede på stue 3, som ligger med en nyre, der er helt smadret, og han har brug for en ny nyre, hvis han skal overleve, og det er inden for de næste 24 timer. Og jeg ved godt, det kan være rigtig hårdt at sige, at man slukker for sin egen søn for at lade en anden leve, men Thomas var aldrig på sig selv igen, eller på nogen måde være til stede. Så jeg synes, I skal overveje. Ja, men jeg vil tænke over det. Tak. Hvad synes du? Jamen, det er vores lille dreng jo. Jeg føler bare ikke, at jeg er klar til at give slip på ham endnu. Ja, jeg synes, at vi også skal tænke på den anden dreng. Han ligger jo og er ved at dø, hvis han ikke får den nyre der inden 24 timer. Så jeg synes, at vi skal overveje det stærkt, hvad vi skal gøre, så har vi ikke været ude, hvad du synes. Jo, vi kan jo redde ham, den anden dreng, kan man sige. Ja. Og vores dreng, han er jo død. Så jo, det kan vi godt. Ja, jeg synes også, det er en rigtig beslutning. Så lad os sige det til Dr. Kronberg.